Jeg havde lige lyst til at tage en god tur. Jeg tænkte, jeg kunne gå forbi det byggeri, som jeg skal skrive bachelorprojekt i. Og et bachelorprojekt, det er sådan lidt SRP-agtigt, hvor man får lov til at dykke ned i et nyt emne, som man synes er spændende. Ingeniørstudiet er på mange måder anderledes end i hvert fald de mere boglige studier. Der er ikke så meget selvstændigt hjemmearbejde. Når man er studerende her på bygningsteknik, så er det mere sådan noget med at komme til en masse klasseundervisning. Og det er egentlig rigtig positivt for mange, og jeg har mærket det der med, at man møder hver dag og ser sine venner og arbejder med dem hver dag. Og det skaber egentlig også et tættere bånd. Jeg kan faktisk ikke lide gruppearbejde. Det var det, jeg tænkte. Og jeg vidste også godt fra før, fordi jeg bare har haft dårlig erfaring fra for eksempel gymnasiet, at man selv sidder med tingene, hvor man er i en gruppe med nogen, der ikke har lyst til at lave noget. Men her er det anderledes, fordi man bliver nødt til at lave noget. Ja. Man lærer at arbejde sammen med forskellige mennesker, også nu, eller nogen, der er meget forskellige fra en selv, og det skal man jo også bruge ude på arbejdsmarkedet. Så. I dag er jeg på arbejde som studentermedhjælper i det firma, som jeg var praktikant i. Her på studiet der har vi nemlig praktik i hele 5. semester, og det er mega fedt, for man får lov til at arbejde som en ingeniør, selvom man egentlig kun har studeret i 2 år, og så prøver man eller finder ud af, at man faktisk har lært noget, man kan bruge til noget. Vi har en masse teori, men det er ikke abstrakt. Det handler ikke om at udlede beviser. Det handler mere om, hvordan man bruger det i praksis. En almindelig dag, det er enten fra 8 til 12 eller 12 til 16. De fleste dage har man 4 timer. Nogle gange 8, men de fleste 4, hvor man har noget klasseundervisning. Og så er der tit sat et par timer af til at sidde og lave noget opgaveregning. Jeg er lige kommet hjem fra skole, hvor i dag der har vi haft et fag, der hedder værkstedspraktik. Det kan være lidt svært at forestille sig, hvordan sådan en betonbjælke egentlig bliver lavet. Og det er jo det, vi sidder og regner på. Så er det meget fedt at komme ned i værkstedet og se, hvordan er det egentlig, det hænger sammen. Jeg kommer direkte fra gymnasiet, STX, så jeg har aldrig sådan rigtig lavet noget håndværkeragtigt. Så det er fedt, at det er en del af uddannelsen også, så man ved lidt, når man ved lidt, hvordan det hænger sammen. Jeg var nok mest overrasket over, hvor meget matematik der var på studiet. Og det er nok bare fordi, at jeg ikke havde læst ordentligt op på, hvad studiet gik ud på. Men det overrasker mig bare meget, at der på de første 2 semester er der rigtig meget matematik. Og det skal man lige, hvis man ikke er så stærk i sit gymnasiematematik, så skal man i hvert fald lige tænke over det. En vigtig ting er, at vi efter vi får vores opgave, det er jo, at underviseren faktisk er der til at hjælpe med at løse opgaven, altså hvis man har nogle spørgsmål til den. Man kan, hvis man er flittig nok, blive færdig med stort set alle ens opgaver på skolen, før man tager hjem, altså hvis man er her 8-16 hver dag. Jeg er mest overrasket over, at der faktisk er alle de der specialiseringer. At selvom det hedder bygningsingeniør, så kan du komme til at arbejde med veje, eller med vand, eller med jord. Altså sådan, jeg føler, det er mange uddannelser i én. Ja, man kan læse bygningsteknik, hvis man gerne vil være med til at forme landet på en eller anden måde. Ikke? At det er jo os, der får lov at sidde og regne på alle de forskellige løsninger, der skal være ude i det virkelige liv.